Velkommen til Noise-film. Det er lang tid siden, eller er det det? Jo, det er det. Jeg synes ikke, vi siger det, ellers så kommer det ud af det blå. Jeg ved det faktisk ikke. Det går. Ja. Men det er ikke så meget, vi får lavet på YouTube. Men det er jo også fordi, vi laver en masse podcast. Ja. Yeah. Men vi vil prøve, så vidt muligt, at komme lidt mere i gang med de her videoer her. Ja, men det har vi sagt mange gange. Vi har sagt mange gange, men vi bliver nødt til at sige til os selv mange gange. Ja. Det kommer i vores tempo, og sådan er det. Ja. I dag prøver vi så noget, som vi har snakket om mange gange. Jeg tror ikke, vi har snakket til jer om det, men vi to har snakket om det mange gange. Ja. Fordi vi har jo de her to rivaliserende rangefinders på en eller anden måde. Contax G1 og Leica M6. Og vi er jo hver især sindssygt glade for vores 35 mm rangefinder her. Og nu vil vi endelig lige tage os tid til at simpelthen kigge på nogle af forskellene. Altså sådan, hvorfor har jeg egentlig valgt det her og ikke Leica, og hvorfor har du valgt Leica og ikke det her? Ja, og jeg har lige, for nylig købt et Carl Zeiss optik til mit Leica, så derfor kan vi sådan måske sammenligne. Det er godt nok en 28 mm 2.8, der er på den der. Yes. Det her det er en 35 mm 2.8, men så kan vi sammenligne sådan lidt mere. Ja, fordi det er også Carl Zeiss, du kan få til kontaktkameraen. Ja. Udelukkende. Jeg har kun skudt med den her Carl Zeiss i en dag. Ja, så den er lige kommet. Den er lige kommet ind af posten. Og jeg har efterhånden skudt en del ruller med mine 28 mm. Ja. Så, men det er ikke så meget, man alligevel, altså, jeg købte jo det her Carl Zeiss optik, fordi at jeg havde skudt alt for mange film igennem 1907. Ja. Så jeg var nødt til at tvinge mig selv til, og det lyder måske lidt åndssvagt, at opgradere mit Leica-kamera. Nogle de vil måske sige, at jeg har nedgraderet, fordi jeg havde en Voigtlander 35 mm 1.44. Ja. Men jeg tror, det er sundt at prøve nyt nogle gange. Ja. Og så Carl Zeiss, det er jo bare... Det er lækkert. Altså zoomen er helt klart meget bedre. Eller fokusringen. Ja, undskyld. Fokusen, den er sindssyg. Altså, den jeg har også lige prøvet den er lidt lækker, og der kan man så sige, det er jo så måske en af de helt store forskelle på de her to kameraer. Der er en del, men jeg tror, den der er sådan den vildeste forskel, det er, at hvis du skal fokusere manuelt med et kontaktkamera, hvad end det er G1 eller G2, så sidder der en lille fokusring her ovenpå, som simpelthen er ringe. Det er lort. Så den sidder i kernen? Den sidder ikke på objektivet. Nej. Den sidder heroppe og er og så larmer den også lidt. Ja. Ja. Og det er noget løst, noget som... Ja, det er godt nok sjældent, jeg har brugt det. Jeg tror heller ikke, der er... Hvis jeg turde næsten godt at sige, ingen, der bruger det. Nej, det tror jeg heller ikke. Det er fandme sjældent. Det er meget sjældent. Så det er i hvert fald en af de helt store forskelle, og resten af forskellen skal vi jo nok komme ind på, mens vi render rundt og skyder et par ruller film. Ja, jeg har tænkt 3 locations, vi skal på i dag. Ja. Og jeg tænker Aarhus, fordi Silkeborg, den er fandme svær for os. Men jeg tænker ikke Midtbyen. Nej. Fordi at når vi prøver på at skyde street, eller prøver på at komme ind i Midtbyen, så går det aldrig godt. Nej, aldrig. Aldrig. Så for mange mennesker og for mange ølfristelser. Lige præcis. Jamen også fordi, at sådan som street billeder er mega seje, men jeg kan ikke. Nej, jeg kan heller ikke finde det. Jeg kan fandme ikke finde det. Så i dag skal vi skyde med. Nej, det kunne jeg ikke. Jeg håber lige på, at jeg kunne gøre sådan her. Med begge to. Ja. I dag skal vi skyde med. Ej, det var dårligt. Ja. Portra 400. Yes. Jeg havde lidt håbet på, at vi havde nogle andre film i køleskabet. Men det er Portra 400 min go-to film. Og du havde en i køleskabet, og jeg havde en i køleskabet, så det var lige til. Det var lige til. Og det er de film, vi skyder i dag, og vi får dem fremkaldt det samme sted. Ja. Gør lidt forskelligt ved dem i post, men vi kommer så vidt muligt til at tage nogle af de samme billeder. Men ellers så bliver det mere sådan
hvorfor vi hver især har valgt de her kameraer. Lige præcis. Så lad os få loadet og komme afsted. Bare lige en hurtig idé, bare lige en lille sjov en. Ja. Vi ser, hvem der kan loade vores kamera hurtigst. Bare sådan, hvis folk de... Nå ja, men det er jo også en forskel, men ja. Du skal gøre det meget manuelt, og min den kører lidt frem selv og sådan noget. Jeg tænker, du vinder lige meget hvad. Ja, men lad os bare lige prøve. Men lad os prøve at se, må jeg sådan lige gøre mig klar, fordi du skal bare åbne og lægge i og lukke. Det skal du jo også, så det er jo fint. Nej, det skal jeg ikke. nej, men sådan er det. Okay, det er rigtigt. Ja. Okay. Tæller vi ned, eller hvad? Ja, du tæller ned. Okay, jeg skal lige være helt klar her. Okay. 1, 2, 3, nu. Og jeg sidder lige og fumler lidt her. Er det okay? Fuck! Satans! Ja, så bliver man stresset. Satans, så stresser man bare. Det var ellers tæt på. Færdig. Jeg er ikke færdig endnu. Min film er også fremme ved første frame jo. Jeg er ikke færdig endnu. Jeg er ikke færdig endnu. Færdig. Okay. Så jeg er tabt. Ja, men det vidste vi godt. Ja, så. Lad os komme ud og få skudt 36 billeder af. Ja. Fuck, det er mange, mand. Det er lidt meget. Ja. Men det bliver godt. Første stop på tanken for lige at få lidt mad ned i mausen. Så vi det her 2 vinduer op ad den her helt røde væg. Jeg tror, det kan noget. Tager du det samme, ikke? Jeg tager det samme. Okay. Sådan, første skud. Så er vi i gang. Selvfølgelig ikke lige de samme hvad skal man sige, shutter speed og alt det her, vi lige kørte på. Men altså, nu er vi i gang. Nu er vi i gang. Yes. Og der skal nok komme nogen, hvor vi tager det lidt mere ens og alt det her. Og så tænker jeg, at i stedet for at tage motorvejen helt til Aarhus, så kører vi simpelthen af nu og tager alle de små veje til Aarhus, fordi jeg tror, det kan meget mere. God idé. Det kan det. Fedt. Det er jo så lige her 2. Hvad med dig? Du skal også have noget? Ja. Ja. Der er jo stor forskel på de her 2 kameraer, selvom de er i den kategori, der begge to hedder 35 mm rangefinder. Ja. Men lad os bare tage en af de første her. Meget automatisk, meget afhængig af batterier er Contax G1'en. G1'eren. Dit er ikke så afhængig af batterier og er meget manuelt. Altså det er jo helt manuelt. Helt manuelt. Den her den auto-winder, det vil sige at filmen kører selv frem. Filmen kører også selv frem for hvert skud. Du skal manuelt. Helt old school. Helt old school med leveren der. Det virker uden batterier. Og det er jo en kæmpe fordel. Altså, det kan man sige, det er en fordel ved, at selvfølgelig batterierne, de varer sindssygt lang tid. Fordi det er kun til lysmåleren, batteriet, der kører på. Ja.
Så hvis det er den dag, hvor det så løber ud, jamen så kan du bare tage din telefon, hvor du har din lysmåler på, eller hvis du har en lysmåler med i tasken, så kan du bare bruge den. Og hvis det er helt galt, så er det bare Sony 16. Ja. Og så kører du ud af. Nix-kamera. Ja, det bruger jo batterier. Det går, altså jeg har skiftet batterier på det 2 gange og har haft det i 2 år, så det er ikke fordi det sluger. Men det bruger selvfølgelig noget mere strøm, fordi den selv skal køre filmen frem. Der er en lysmåler i. Alting er elektronisk, så hvis jeg nu vil køre den her fokus manuelt, så kører den også på noget batteri, hvor jeg drejer på knappen heroppe, og så kører objektivet frem eller tilbage. Ja. Plus at den har den kan køre Aperture Priority, så den bruger den jo også noget strøm på i form af en lysmåler. Så det er egentlig det hele. Det er faktisk det hele, det er det hele, den bruger strøm på. Så det er nok en af de der forskelle, man skal være opmærksom på. Er der til fuld manuel, eller til, at der er en maskine, der gør lidt arbejde? Ja. Og undskyld larmen, herude på de små veje, der kører der Harley og alt muligt. Ja, så lad os komme videre. Det er on. Vi tænker at tage et billede hele vejen ud i horisonten her, og så sætte fokus helt derude, så langt ude vi kan. Bare for at lige prøve at sammenligne, måske det er jo selvfølgelig mere glasene, vi har på, der kan gøre en forskel. Ja. Så finder lige en fælles blænde, og så stiller vi bare fokus så langt ude vi kan herude ved horisonten, hvor Aarhus Havn er. Sådan der. Jamen det var egentlig ikke en typisk bil, jeg ville tage billeder af, men fordi den faktisk havde samme farve som, jeg tror der står ABA måske. Ja, der står et eller andet bagved. Så synes jeg, det var meget sjovt. Men det bliver ikke et billede, jeg lægger op på Instagram, så I skal se videoen for at se det. Jamen, samme bygning, som du lige var ved. Jeg blev bare lige forelsket i bogstaverne, men det er jo noget med det der med, at jeg sidder og designer og sådan noget. Så det fangede mig lige. Det går vi ikke.
Ja. Nu var det. Det går da meget godt med at få taget 36. Ja, hvor mange har du skudt? 20. Jeg er oppe på 21, men jeg har også lige en for hoften af. Det handler jo om kameraerne. Det handler om kameraet af. Og vi har jo været inde på nogle af forskellene, og nu kommer vi så til glasset. Ja. Som jeg nævnte i starten af videoen, så er der jo udelukkende Carl Zeiss glas til kontakten. Men på Leicaen har vi nogle flere muligheder. Der er jo noget Voigtlander, der er Carl Zeiss, der er Leicas egen. Sikkert flere brands, der laver Leica mounts. Og Ja, altså jeg har egentlig ikke... altså jeg har jo haft en Voigtlander, og så har jeg den her Carl Zeiss nu. Ja. Og har egentlig ikke prøvet så mange. Jeg har en 50 mm derhjemme, som jeg faktisk også har sat til salg på den blå vis, fordi at det er 35 mm, jeg skyder. I hvert fald lige på den her slags kamera. Og det er jo lidt det der med, når vi snakker Leica-kamera, jeg ved ikke helt specifikt, hvordan det er, når det er på kontakten. Men det er, at når man kigger igennem, søgeren, så kommer der jo nogle små firkanter, der viser, hvor frame lines. Og hvad mere, millimeter, altså når du kommer på 50, bliver den mindre, men du ser jo stadigvæk lige så meget. Ja. Så når jeg arbejder med sådan en kamera her, kan jeg bedst lide, at frameline, den er så vidt muligt, så langt ude, som man ser. Ja. Fordi jeg bliver sgu for forvirret af det. Ja. Og der kan man jo så sige, at når du så har den her kontakten, både 1'eren og 2'eren, der følger den følger med. Viewfinderen heroppe, den følger jo med, afhængig af, hvad for en optik du sætter på. Så den zoomer jo bare en lille smule ind, hvis du får 45 mm. Det er smart. Fordi til kontakten, der er der kun de objektiver, der er lavet til kontakten. Altså, og det involverer en 16 mm, hvor man så skal have en ekstra viewfinder ovenpå. Der er en 21 mm, der er en 28 mm, som er den, jeg skyder med i dag. Så er der en 45 mm, og der er også en 35 mm, en 90 mm, og så er der et zoom-objektiv, som ingen rigtig bruger. Så der er man sådan begrænset af, hvad for noget glas. Der er ikke alt muligt andet, man kan prøve, og du kan ikke finde noget, der er lidt billigere og sådan noget, fordi det er ligesom fast. Ja. Og det er jo fordi, de skal snakke sammen med huset, og dengang så var elektronikken ikke sådan, at det kunne man bare lige passe over til et andet brand og sådan noget. Men der er i hvert fald en kæmpe stor forskel. Ja. Det er spændende, det er spændende det der med, når man har et kamera, som der egentlig kun, altså jeg har ISO'en, jeg har blinden, og jeg har shutteren. That's it. Ja. Jeg kan ikke så meget mere. Og det kan jeg ikke så meget mere. Men det er så meget dyrere. Ja. Hvor at den kan jo virkelig mange ting. Ja, altså elektroniske ting. Ja. Jeg har jo også muligheden for at skyde aperture priority, og så køre på min exposure compensation dial heroppe. Så jeg kan lige vælge et stop over, et stop under. Og den måde, du kan gøre det på, det er jo ved at stille ISO. Det er ISO'en, ja. Min læser automatisk ISO'en, eller jeg kan stille den manuelt. Men ellers så læser den DX-koden på filmen. Ja. Og så har jeg auto exposure lock, så det vil sige, at hvis jeg vil have, at den ligesom indstiller ISO og, blænde og shutter speed efter lyset herover, så låser jeg bare den, og så komposerer jeg på en anden måde. Ja. Og så er der også bracketing. Så hvis jeg nu vil have, at den over- og undereksponerer med et stop fra det skud, jeg tager, så slår jeg det til, og så trykker jeg, og så siger det klik, klik, klik. Så tager den 3 skud. Normal eksponering, overeksponeret og undereksponeret. Det kan meget. Og så har den jo en feature, jeg aldrig bruger. Jeg har kun brugt den en gang, hvor den fortsætter med at skyde, når jeg holder knappen nede. Ja. Men det er
Det er dyrt. 3 billeder i sekundet, og det er dyrt. Ja. Men sådan kvaliteten af huset, altså man kan jo også godt mærke, at det her, der er lidt mere sådan luft indeni, og altså det virker faktisk rimelig solidt. Men når du så får Leica M6'eren i hånden, så er du ikke i tvivl om, at det er kvalitet. Men skal vi prøve at bare lige bygge kamera i en lille gåtur? Ja, for et skud eller 2. Ja. Ja, det kan vi sagtens. Det kunne da være meget sjovt. Ja. Men lad os lige få drukket den her øl her ud og nyde, at solen den faktisk er kommet frem nu. Ja. Efter vi har faktisk været i gang i et par timer nu. Det kan godt være, at det bliver lidt overbelyst lige nu. Det I sidder og kigger på. Men solen kommer, og så vil vi lige sidde og nyde den, og så mangler vi lige gåturen tilbage til bilen. Sidste lille ting om kameraerne som forskel, det er, at G1'eren den har en shutter speed på en 2.000 del af et sekund, hvor Leica'en den så kun har en 1.000 del af et sekund. Ja. Men det er, hvis man går op i den slags. Jeg tror, det har aldrig været et problem. Du har jo aldrig tænkt, at jeg kunne godt lige bruge lidt mere. Det er jo bare at putte den rigtige film i. Lige præcis. Men det er en forskel. Ja, hvordan var det så? Det er i hvert fald en anden lyd. Det er en anden lyd, ja. Men silent. Den er lydløs. Det føles lækkert, og så elsker jeg at fokusere med den. Ja. Det gør jeg virkelig. Ja, det er fedt. Det er i hvert fald noget andet end G1'eren. Så man sætter bare blinden, og så trykker man bare? Ja, altså når den står på auto shutter. Ja, det gjorde den. Ja. Det er fandme nemt. Det er nemt. Ja, det er fandme nemt. Nå, ja, der kan man bare se. Okay, du får lige tilbage igen. Ja. Hvad synes du om din oplevelse? Bare lige 2 skud med Leica. Nå, jamen, det er jo lækkert. Altså, jeg kan jo ikke sige noget. Nej, jeg kan jo ikke sige, det er dårligt. Altså, nej. Jo, det kan du godt, hvis du synes det. Jamen, det synes jeg jo ikke. Nej. Og det er jeg overbevist om, at hvis man skyder med et Leica, du kan jo ikke sige noget sådan decideret negativt andet, end at prisen er mega høj. Mega høj. Men det er lækkert. Ja. Det var vist det. Det var den tur, jeg havde planlagt i dag. Det var nogle gode spots. Ja, altså den var bedre end den sidste, vi lige var på. Det var lidt mere os. Men det er faktisk meget fedt lige at få lov at skyde lidt. For lov, det kan man jo bare gøre, men 35 mm igen. Ja. Så det er noget, jeg vil tvinge mig til noget mere, fordi det er fandme dyrt at skyde 120, i hvert fald for mig, ikke? Ja, hele tiden. Hele tiden, ja. Det er klart. Jeg synes, at jeg fik nogle okay skud i kassen, og folk har jo set dem igennem videoen. Altså, hvis I har en eller anden anmærkning til, hvad I synes om de her kameraer, lad os høre det. Altså, hvad for lidt vil du helst selv have? Måske ikke bare på baggrund af det, vi har snakket om, men altså, har du selv kigget på nogle af dem, og hvorfor har du valgt det ene? Eller? Og er Leica-kameraet dit drømmekamera, som det var mit? Eller er du ligeglad med Leica, og faktisk heller bare vil køre med et G1 eller en G2? Præcis. Skriv nede i kommentarfeltet, og lad os få en lille debat om det. Og endnu en gang, vi har ikke svaret. Det har vi ikke. Det har vi aldrig. Og det er også derfor, vi har 2 forskellige kameraer. Ja. Og som sagt, billederne, vi har set, redigeret lidt til højre og venstre. Redigeret, som vi synes, det skal være. Ja. Hver især. Så er der ikke mere at sige. Jeg tror bare, vi skal hjem. Nu er også filmen lige udefra. Det er det mest fornuftige, vi har sagt hele dagen.